Så Jakob Ejersbo, han er født i Rødovre i 1968, men som 2-årig, der flyttede han til Tanzania. Nej, ikke som 2-årig. I 1974 flyttede han til Tanzania og vendte tilbage efter 2 år for at flytte til Aalborg sammen med hans familie. Og da han så blev 13 år, så flyttede ham og hans far tilbage til Tanzania, fordi hans far havde fået arbejde. Og så vendte han først tilbage, da han skulle på efterskole. Så ham her, Jakob Ejersbo, han har boet ret meget i Tanzania i hans barndom, og det har også påvirket sådan rigtig meget den litteratur, han har skrevet efterfølgende. Og Jakob Ejersbo, han blev kun 40 år, fordi at han i 2008 mistede livet til cancer. Og så perioden, det er jo ligesom eksistentialismen, og eksistentialismen, det er en filosofisk tankegang, der kan siges at være grundlagt af Søren Kierkegaard tilbage i 1800-tallet. Men den her filosofiske tankegang, den er også senere hen blevet påvirket meget af filosofiske tænkere, såsom Jean-Paul Sartre og Albert Camus. Og eksistentialismen, den handler overordnet om, at hvert enkelt menneske skal skabe sin egen mening med tilværelsen. Og det betyder så også, at alt ansvaret, det ligger hos individet selv, fordi der ikke er nogen skæbne eller højere magter, der er med til at guide en. Men det betyder så, at man har enormt meget frihed som menneske, men det kan også betyde, at der hurtigt kan opstå sådan en meningsløs og magtesløshed, da man ikke kan skyde skylden på andre end sig selv. Og litteraturen, især i perioden efter 2. verdenskrig, men også generelt i det 20. århundrede, den var meget præget af den eksistentialistiske tankegang, hvor tilværelsen så blev set som menings- og formålsløs, fordi den udelukkende er bestemt af tilfældigheder. Og så lidt om kompositionen, og novellen, den handler om en pige ved navn Sissel, der en lørdag aften tager hjem for at besøge sine forældre i Vio. Og så snart Sissel ankommer, så kan man godt mærke, at der er sådan en del uforløste konflikter, som stadig hænger som en sky over familien. Og den helt store konflikt, den er mellem Sissel og hendes mor, og den handler om, at Sissels ekskæreste Michael og Sissel, de er gået fra hinanden, og Sissels mor, hun kunne rigtig godt lide ham her, Michael, og håber derfor, at de finder sammen igen, hvilket Sissel ikke helt kan følge, fordi at der var en grund til, at det forhold ikke gik. Så hun kan ikke helt forstå, hvorfor det er, at moren, hun sætter sin egen interesse før Sissels, da det er hendes kærlighedsliv, det handler om. Og så lidt om handlingsforløbet generelt, så kan man sige, at handlingsforløbet er ganske kronologisk, og den fortalte tid, den strækker sig også kun over en enkelt eftermiddag og aften. Ja, og så lidt om fortællersynsvinkel, så er det en person, bundet tredje persons fortæller, der har ændret synsvinkel på Sissel. Så det vil altså sige, at det kun er hendes tanker, som vi har indsigt i, og ikke de andre karakterers. Det gør så også, at Sissel fremstår som en mere fremtrædende karakter og mere vigtig i forhold til fortælling, og bliver derfor også en hovedkarakter. Og hvis vi kigger på Sissel, så er hun 25 år. Hun spiser ikke kød, så derfor må man formode, at hun er vegetar. Hun bor inde i København. Da hun sidder i S-toget på vej hen til sine forældre, er der ikke nogen dialog med nogen personer, men kun hendes indre tanker og de her ydre beskrivelser. Og det, der ligesom bliver beskrevet i, hvad hun har i hendes taske, er også med til at tegne et billede af hende som moderne, og hvor hun har interesse inden for computer. Der står, jeg flytter ind mod middaggangen og roder i min neonfarvede rygsæk gennem makeup. Pilleglas, tegneredskaber, papir, punkt, software, manual, tag, grave mine dieselbriller frem. Hun går altså, hun har nogle moderne dieselbriller og går op i mode, og den her software manual fortæller noget om hendes interesse for computer. Hun går ligeledes op i hendes krop, og hun bruger lang tid på romaskinen for at få en god bagdel. Og i det, hun sådan selv påpeger, at den er god, gør, at hun fremstår sådan ret selvcentreret. Der står, jeg har ikke knoklet mig selv halvt til døde i en romaskine for at ødelægge indtrykket af min bagdel. Jeg har en flot bagdel. Hun har også et anstrengt forhold til hendes familie, og især hendes mor. Og hun har egentlig ikke besøgt hendes familie i 2 måneder, og har heller ikke rigtig lyst til det. Og forholdet til moren er i høj grad præget af, hvordan moren gerne vil have, Sissel skal være, i stedet for, hvordan hun egentlig i virkeligheden er.
Hun har meget det her idylliske billede af, af Sissel, som skal have en kæreste og sådan en familie og et roligt og struktureret liv. Og selvom de egentlig ligner hinanden meget, er de forskellige. De skriver, at vi har samme kastanjefarvet hår, samme ansigt og det hele, men jeg ligner hende ikke. Jeg ser ikke bekymret ud, det er jeg glad for. Hver gang jeg ser mig selv spejlet. Altså det her med, at Sissel egentlig ikke er bekymret som hendes mor, og hun tænker egentlig mest på sig selv og det, der omhandler hende, og bekymrer sig ikke for rigtig sådan, for så meget. Ja, og Sissel, hun føler selv, at hun har taget de rigtige valg i hendes liv, men den her følelse bliver i høj grad påvirket af hendes mor, som ændrer det. Hun skriver, jeg har gjort det rigtige, og alligevel får hun mig til at føle mig forkert. Og ligesom for at komme væk fra den her følelsesladede aften, så sniffer Sissel coke for tankerne væk. Og i det, hun til sidst smider blomsterne, sletter hun ligesom det sidste minde fra den her aften. Ja, der blev nævnt før, at det er en tredjepersons fortæller, men det skal lige rettes, at det er en jeg-fortæller med indre synsvinkel. Det var en fejl. Ja. Hvis vi skal kigge lidt på miljøet, så tager handlingen afsæt i to steder. Det er i København og hjemme ved hendes forældre i Virum. Og det her, det danner sådan to kontraster i det, sådan København er et billede på det moderne, travle liv, hvor familielivet lidt mere er i baggrunden, og hvor man selv er lidt mere i front, og hvor livet i Virum netop er sådan det rolige sted, hvor der er plads til familieliv og tryghed. Og det ses i høj grad, at Sissel, hun er jo ligesom flyttet hjemmefra, og derfor påvirket af det her københavnemiljø. Hun kan godt lide at tage ud og drikke, og tage i byen, og tage stoffer, og har egentlig et ret frisindet liv. Ja. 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 Næste analysepunkt, det er tema og budskab. Og der kan man sige, at et tema, der er, som er helt centralt i novellen, det er valget. Fordi vi har ligesom sagt, at det hele novellens omdrejningspunkt for hovedpersonen Sissel, det er valget i livet. Og man kan sige, kontrast til moderen. Til moren, så er der en klar forestilling om, hvordan en kvindes liv skal være, som 25 år eller andet skal se ud. Men for Sissel, som er en yngre generation, så gælder det ikke, og hendes liv er i højere grad frit. Og det kommer især til udtryk i stykket, som jeg læser op nu. Jeg tror grangiveligt, at du ikke har trusser på under de bukser, Sissel, siger hun og griner lidt fjollet. En 63-årig dame, der griner som skolepige til sin 25-årige efternøler, som ikke har trusser på. Og hvad så, siger jeg. Og Sissels valg kommer her til udtryk i, at det kommer tydeligt til udtryk her, fordi hun ligesom vælger ikke at tro sig på, og moderen har ligesom den her forudbestemte forestilling om, at man skal have tro sig på under sine bukser. Så man kan ligesom sige, at hele essensen af novellen, lidt meta-agtigt, det kommer ligesom, det materialiserer sig i det her, som ligesom, hvis man så tager sådan en helikopterblik på historien eller på novellen, så kan man se, at det kommer til udtryk det faktum, at man fravælger familien frem for hendes eget liv. Og det ser man især til sidst, da hun giver en buket til den gamle dame, hun ser, en helt tilfældig gammel dame, hun ser, som hun har fået fra sin far. Og der står, da jeg kommer forbi, standser jeg, vender mig, går tilbage til damen. Jeg placerer blomsterbuketten i skraldespanden for enden af bænken og bænken, værsgo, siger jeg. Så der kan man ligesom igen, der kommer hele valget til udtryk i novellen, og det der med at skabe mening i sit eget liv. Og sådan i forlængelse af det, så har vi så endelig vores perspektivering, og der har vi sagt, at en af de tænkere, som eksistentialistiske tænkere, som havde fokus på valget, det var franske Jean-Paul Sartre, og han bygger sin filosofi på netop det her med livets valg. Han siger, der er ikke nogen determineret essens for mennesket, som er givet a priori, men det er selve essensen, altså meningen med tilværelsen, som individet må skabe igennem de valg, det træffer. Så for Sartre er ligeledes, at der heller ikke noget objektivt rigtigt eller forkert valg, så vi kan ikke sige, at det præcis vi gør er forkert, selvom det måske virker meget absurd for perspektivet til Camus, og generelt også noget, der er centralt for eksistentialismen. Så man kan sige,
kort sagt, så kan man sige, at Sissel repræsenterer det eksistentialistiske tankegang, som sætter eksistensen for essens, og hvor sidstnævnte er et resultat af meningen, eller undskyld, af valget, og moren eller familien, begge dele jo sådan set repræsenterer det omvendte, netop den forudbestemte mening, og det her med essensen for eksistensen, som forekommer, hvor der forekommer klare forventninger og rammer for et menneskes liv. Og så har vi også vores egen danske filosof, Søren Kierkegaard, som også er enig i det her med valget, eller fravalget som meningsgiver. Fordi for Kierkegaard så er livet en opgave, hvor det handler om at vælge sig selv. For Kierkegaard, der står man ligesom på et fundament i sin historie, og det ser vi også her i historien med Sissel, som træffer hendes valg på baggrund af hendes historie, eller baggrund af hendes oplevelser fra gymnasiet. Men her blandt andet, hvor hun taler om, at hun ikke kunne sove op til eksamen i 3.G. Og det er tidligere forhold med Michael. Og som Kierkegaard siger jo, sagde jo, at man skal leve livet forlæns, man forstår det baglæns. Og det er netop det, som Sissel gør, med at hun tager sit tidligere forhold med ham, Michael, her med i sin overvejelser. Og forstår det altså baglæns, mens moren stadig lever det baglæns. Altså lever i fortiden. Og den her tanke, den materialiserer sig ligeledes i, at moren putter pinjekerner i salaten. Og ligesom på den måde savner ekskæresten. At det står så her, der er ristet pinjekerner i, det var noget, det var noget, Michael lærte hende, nu kan hun ikke længere lave slag uden pinjekerner. Det går mig på nerverne. Og så en sidste note, der i forhold til Kierkegaards eksistentialistiske dimensioner, har jo de her trin i sin eksistentialistiske filosofi, så kan Sissel imidlertid kritiseres for at være det, som Kierkegaard kalder en æstetiker, altså en person, hvis mening er konstant, hvis mening med livet er konstant at jagte et high. Og det forsøger Sissel ligesom i det, hun tager coke og bliver, altså decideret lider lidt på den her togtur, som der står. Og den her, som generelt har hun sådan en tilstand, der er meget præget hedonisme, med hele tiden at jagte det, der tilfredsstiller en. Og ifølge Kierkegaard, så burde det her om munden ud i en tilstand af eksistentiel angst før eller siden. Men det når vi så ikke at se. Så det var vores analyse.